Den første fældningsreaktion, jeg tænker mig at kigge på, er jern 3 nitrat og kaliumkromat. Deres kemiske formler er Fe3+, parentes start, NO3- parentes slut 3, og K2+, CrO4 2-. Man skal krydse en anion og en kation for at lave en fældningsreaktion, og det gør man i det her tilfælde ved at plusse Fe3+ med CrO4 2- og K2+ med NO3-. Det vil sige, at de nye fældningsreaktioner er Fe3+, CrO4 2- og K2+, NO3-. Nu skal jeg finde ud af, hvad for en der er let opløselig og tungt opløselig. Det gør jeg ved at kigge i en tabel, som der er på side 43 i vores kemibog. Jeg finder ud af, at den let opløselige, det er K2+, NO3-, og den tungt opløselige, det er Fe3+, CrO4 2-. Bundfaldet, det er den tungt opløselige, og det indgår, eller i det her tilfælde indgår både en divalent binding og en trivalent binding i bundfaldet. Det trivalente binding, det er Fe3+, og den divalente binding, det er CrO4 2-. Når man laver et ionreaktionsskema, så tager man den tungt opløselige og afstemmer. I det her tilfælde, der sætter jeg et total ind, fordi at der skal være lige mange negative ioner og positive ioner. Der sætter jeg et total ind ved jernionen, på grund af at der er tre positive ioner på den her side, og over ved kromationen, der er kun 2 negative ioner, og derfor så for 6 positive og 6 negative indsætter jeg 2 og et 6. Og der, når den bliver afstemt, så kommer den til at hedde Fe2, parentes start, CrO4, parentes slut 3. Og når man laver et stofreaktionsskema, så tager man både den tungt opløselige og den let opløselige og afstemmer med hinanden. Det er altså de, man starter med at have til at starte med. Og det vil altså sige, at den kommer til at hedde 2 Fe3+, NO-3-, og 3 K2 plus CrO4 2-. På grund af, at der stadigvæk er 3 positive ioner herover og 2 negative ioner, og derfor for at få 6 positive og 6 negative, sætter man et total og et tretal foran. Når den bliver afstemt, kommer den så til at hedde Fe2 CrO4 3 plus 3K2 NO3 3. Yes. Den anden fældningsreaktion, jeg vil kigge på, det er kobbersulfat og natriumfosfat. Og de kemiske formler for dem, det er Cu2+, SO4 2- og Na+, PO4 3-. I det her tilfælde krydser man også en anion og en kation, og det vil altså sige, at den kommer til at hedde, eller det vil sige, at man plusser Cu2 plus med PO4 3-, og man plusser Na plus med SO4 2-. Det vil sige, at de nye fældningsreaktioner kommer til at hedde Cu2 plus PO4 3-, og den anden kommer til at hedde Na plus SO4 2-. Igen finder jeg ud af, hvad for en der er let opløselig og tungt opløselig. Den let opløselige, det er Na plus SO4 2-, og den tungt opløselige, det er Cu2 plus PO4 3-. Bundfaldet, det er jo så stadigvæk ved den tungt opløselige, og der indgår også en divalent binding og en trivalent binding.
Og den divalente ion, det er Cu2+, og den trivalente ion, det er PO4,3-. Når jeg laver et ionreaktionsskema, så er det igen kun den tungtopløselige, man skal afstemme. Og i det her tilfælde, der er der to positive ioner ved kobberionen, og der er 3 negative ioner ved fosfationen. Det vil altså sige, at der skal være, for at få 6 positive og 6 negative, altså skal vi sætte et tretal foran kobberionen og et total foran fosfationen. Det vil altså sige, at den kommer til at være hedde Cu3 PO4,2. Når vi laver et stofreaktionsskema, så tager vi igen de oprindelige formler, og det vil altså sige, at den ene oprindelige formel, det er CuSO4, og den anden, det er NaPO4. Og vi ved fra ionreaktionsskemaet, at der altså er 2 positive ioner ved kobberionen, 3 negative ioner ved fosfationen, og derfor for at få 6 negative og 6 positive, sætter man et tretal og et total foran. For at få afstemt den, så kommer den til at hedde Cu3 PO4,2 plus Na2 SO4,3.